Her har vi en celle. Inde i cellen er der en cellekerne. Inde i cellekernen kan vi se et kromosom, som består af proteiner, hvorpå der er DNA-molekyler. Det her det er så DNA. DNA-molekylet kan sammenlignes som en snoet stige, som I kan se. Stigens sider består af sukkerstof, deoxyriboose og fosfat. Det er siderne her. På hvert sukkermolekyl findes der en base med tilhørende sukkerstof og fosfat, der kaldes for nukleotid. Der findes 4 forskellige baser: A, T, G og C. Det kan du se hernede. A står for adenin, T står for thymin, G står for guanin, C står for cytosin. De er sat sammen på en helt bestemt måde, der gør, at G kun kan bindes med C, og T kun kan bindes med A. Dette kaldes baseparingsprincippet. Når cellen deles ved kopiering af DNA, åbnes DNA-strengen ved hjælp af et enzym, der kaldes RNA-polymerase. Når kopieringen er færdig, indeholder cellen 2 eksemplarer af hvert kromosom. Hvis en celle mangler et bestemt protein, sender den besked til cellekernen til det bestemte kromosom, som indeholder netop det gen, som koder for proteinet. Når et protein skal laves, skal det igennem en proces kaldet proteinsyntesen. Denne proces kan deles op i 7 dele. I den første del åbner et enzym DNA-molekylet ved at skille baseparerne ad. Basepar er et par nukleotider, enten AT eller GC. A vil altså forbinde sig til T, og C vil altså forbinde sig til G. Dette kaldes baseparingsreglen. I den anden del laves der en kopi af DNA-strengen, kaldet den kodende streng. Baseparingsreglen gælder stadig, men her er T skiftet ud med U. mRNA glider derefter fra cellekernen gennem en kernepore og ud i cellens cytoplasma. Her binder den sig til et ribosom, som I kan se her, og på samme tid så lukker DNA-strengen her tilbage. Den lukker sig ved hjælp af enzymet polymerase. I ribosomet sker der så det, at den ligesom scanner de her basepar på mRNA-strengen i tripletter. Her kunne det for eksempel hedde AUU, og så herefter så tilkaldes tRNA, som har en tilsvarende triplet, og i det her tilfælde vil det så være UAA. Så henter tRNA en aminosyre, som bliver aflæst, som kan aflæses på den genetiske kode. Og her kan man så se, at UUA er aminosyren leucin sammen med UUG. Og til sidst så sker der det, at tRNA og mRNA binder sig til hinanden ved aminosyrene.